Velkommen til. Vi skal kaste os ud i vores første e-commerce talk, som vi begynder at lave her i Nørgaard Mikkelsen, som er nogle korte snakke omkring e-commerce og om digitale markedspladser. Og der er jeg super glad for, at du er sat her til at være med til det, Lars. Og det bliver bare 20 minutter, hvor vi prøver at snakke lidt frem og tilbage omkring jeres valg af salgskanaler i virkeligheden, og især omkring markedspladser. Og jeg tænkte, kunne du ikke starte med bare lige at fortælle lige en lille smule om Real Coffee, om hvad I laver, og hvor lang tid I har gjort det? Vi er 6 år gammel firma. Vi specialiserer inden for kaffekapsler til Nespresso og til Dolce Gusto. Og der har vi så ligesom fokuseret på økologi og fair trade. I første omgang, da vi startede op, altså med udgangspunkt i det danske marked, så til de danske forbrugere og til de danske detaljister. Og med det som udgangspunkt, der har vi ligesom udviklet vores sortiment og adgang til markedet. Så man kan sige, at vi er ret specialiseret inden for lige netop vores felt. Til gengæld så har vi så fokuseret på at gå ud på en række forskellige markeder. Skandinavien selvfølgelig, England, Amazon i hele Europa, Amazon i USA. Vi har også distributører i Egypten, Dubai, Island, som også begynder at tage en pæn volumen. Ja. Så I sælger både via markedspladser, via jeres eget webshop og også via fysiske forretninger, når du sagde distributørerne? Korrekt, ja. Vi laver private label til den danske detailhandel også. Okay. Yes. Det er bare ikke så synligt. Nej, det er det jo ikke. Det er sådan en lille forretning, der ligger og kører nedenunder det hele. Ikke? Ja. Men jeg tror efterhånden, der er 75% af vores volumen, det er vores eget brand, Real Coffee, hvor vi fokuserer på høj kvalitet, fair trade og økologi. Ikke? Og hvornår gik I kast med Amazon? Det gjorde vi for 3 år siden, og det gjorde vi i England, fordi vi startede op med realcoffee.com. Ja. Og vi havde nogen idé om, hvor stor marked det skulle være, men efter et års tid i England, så kunne vi se, at det performede egentlig ikke helt, som vi havde forventet, i forhold til, hvor mange mennesker, Nespresso-maskiner og sådan noget. Og det eneste i den der ligning der, altså det må simpelthen være, at Amazon havde taget en stor del af kagen over i England. Ja. Så det var egentlig altså det tankesæt, som gjorde, at når jeg skulle vi prøve at kigge på Amazon for at se, hvad det var for noget. Ikke? Og vi havde også en masse fordomme omkring Amazon og pris, og hvordan det var at handle med dem. Forestillede jeg, at I ville blive presset på prisen, og at I ville have svært ved at lave en forretning, hvis I gik den vej? Eller hvad? Exakt, præcis. Ja. Og så begyndte vi så også at kigge ind i, altså, hvor var ligesom vores konkurrencemæssige fordele på Amazon. Fordi allerede dengang, altså for 3 år tilbage, altså der var der altså oversvømmet med kaffekapsler også på Amazon. Ikke? Så vi skulle ligesom finde ud af, hvor er det, vi kan bidrage. Hvad var så jeres fordel? Vores fordel, det var økologi. Fordi der var ikke ret mange, der producerede kaffekapsler med økologisk kaffe. Så det var der, hvor vi kunne se, at der var en niche dengang. Der. Så alle de andre var low-price-løsninger eller brandet? Det var dengang, der var det primært egentlig bare low-price, low-quality. Ja. Og vi fandt så en niche med økologi. Yes. Så det var egentlig der, hvor vi startede, og hvor vi ligesom kunne finde noget, også noget økonomi i det her. Ikke? Ja. Så jeg tror faktisk, det tog 14 eller 3 uger, så var vi Amazons Choice inden for økologisk Nespresso-kapsler. God fart på det her, så. Ja, det går relativt hurtigt, altså med at Amazon de ser, at der er en producent eller leverandør, som leverer et godt produkt, ikke? Og når de kan se det, jamen, så bliver man også hurtigt Amazons Choice, ikke? Og det kan forbrugerne også godt se, yes. Og så går de efter det. Ikke? Og så er det en god positiv cyklus, ja, der går. Kig I ombord selv som sælger, eller var det som venter os igennem Amazon? Hvordan? Det var sælger, ja. FBA. Ikke? Ja, ja. Og altså det synes jeg, det fungerer rigtig godt i og for sig. Amazon de har spurgt, om vi har lyst til at sælge direkte til dem, ikke? Og være venter. Men de priser, som vi blev tilbudt fra Amazon, det var slet ikke realistisk. Mm-hmm. Slet ikke. Skal det være mening på, at jeg selv at kunne styre? Ja, både hvad I sælger, ikke? Ja. Og hvad I tager for det. Og, ja. Så jeg mangler stadigvæk at snakke med den første venter, som er tilfreds. Ja. Altså de fleste, der kommer og fortæller, de venter os, så er de faktisk også i en proces på at komme væk fra det sted der. Ikke? Ja. Jeg tror, at så venter, der skal du være sindssygt stor, og du skal have en virkelig stor, et
godt brand og nogle lave omkostninger og høj volumen og sådan ting, for at du ligesom kan tjene penge på de marginer, som Amazon har. Ja, klart. Altså, jeg snakkede faktisk med en venter i sidste uge, som var glad for, for hvor de er henne. Men udfordringen næsten altid har, selv hvis de er glade, ikke? Det er det der handler om at styre, hvad det er for nogle produkter, der får fokus, ikke? Altså at de er bundet lidt på mulighederne, og at det kan godt være, at det går godt i et marked, men så kan det være svært i et andet marked, lidt efter Amazons prioriteter, ikke? At der er de lidt mere i andres forhold, ikke? Men det er jo lidt det game, der også er, hvis man nu var i danske supermarkeder, ikke? At så kan man risikere, at man ikke, men lige pludselig ikke er på hylden, ikke? Fuldstændig. Så du sætter pris på, ja, som sælger, der har I mere magt over det, ikke? Fuldstændig. Ja. Det er lige præcis, ikke? Ja. Hvor stor en investering var det, før jeg er gået i gang på Amazon dengang med en eller anden? Jeg opfattede det ikke som en investering overhovedet. Altså man sidder heller ikke og tænker på, skal jeg gå i gang med Facebook-annoncering, eller skal jeg gå i gang med Google AdWords-annoncering, fordi når jeg, altså, man prøver, så ser man, hvad der sker, ikke? Ja, så I oprettede jer selv, og så oprettede de produkter, jeg gerne ville prøve med, og FBA, så I sendte nogle produkter afsted til Amazon, og I havde billederne garanteret, skulle tilpasse noget tekst, og så kørte I, og så ramte I godt ind i noget, der var en efterspørgsel på. Vi ramte fornuftigt ind, så i den gang, der opfattede jeg ikke som investering, og det går egentlig heller ikke i dag. Og min grund til at spørge, det er, at nogle gange kan folk godt tænke det sådan. Er der noget, hvor du har gået og tænkt, hvorfor sælger de ikke det her via Amazon, når du kigger rundt i... Altså, jeg tænker mere omvendt. Altså, hvad er det for nogle varer, som man måske ikke kan sælge? Ikke? Fordi altså, som udgangspunkt, så kan alle varer sælges via Amazon. Alle fysiske varer, vil jeg sige, er helt oplagt at sælge via Amazon. Så jeg er mere vendt om at sige, altså varer med et højt indhold af service og support, det er nok sværere at sælge via Amazon. Ja. Så det er egentlig mere venten på. Ja, ja, så sige, men hvis du producerer, de fleste andre producerer jo varer, der kan transporteres opmagasineres af sted. Og der er jo selv endda immaterielle ting, ikke, som begynder at blive solgt. Så det er jo lige ved, at det er også, hvem ved, hvor det hænder om 5 år. Ja. Ja. Altså, jeg tror også, man skal se på Amazon lidt som, altså, hvordan er den almindelige detailhandelssektor, hvad er det for en udvikling, som den er gået igennem, fordi altså lige nu, der er jo ikke så forfærdeligt mange, som går hen til sin lokale slagter og sin lokale bager. Altså, hånd på hjertet, så går vi alle sammen hen i Kvickly eller Føtex, og så køber vi vores kød og hvad vi er. Og det er den måde, som jeg også tror, at altså, detailhandlen inden for e-handlen kommer til at foregå. Ikke? Du tænker, at convenience bare kommer til at vinde det convenience der. Kommer også til at vinde på internet og det store udvalg. Jeg tror, om 10 år, så tror jeg godt, at vi kan få svært ved at tiltrække kunder til vores e-handels jeres eget... vores eget, ikke? Fordi i dag, der sælger I til Danmark via jeres eget... For eksempel, har I salg til Danmark via Amazon? Er der nogen? Nej. Det har vi spadret for, fordi i Danmark, der er der punktafgifter, der er moms og sådan ting, så man skal holde tungen ret lige i munden, altså hvor man sælger og hvor man ikke sælger hen, ikke? Så vi sælger ikke. Vi sælger til England fra Amazon UK og til Tyskland fra Amazon DE til Tyskland, ikke? Simpelthen for at være sikker på, at vi er compliant med de forskellige ting. Ja. Der er også punktafgifter i Tyskland, man lige skal tage til højde for. Så man skal vide, hvor varerne lige forsvinder hen, ikke? Ja. Men når Amazon kommer til Danmark og til Skandinavien, så er jeg helt sikker på, at så skal vi også være der. Ja. Altså, jeg har ikke en eller anden tro på, at vi altså, i løbet af de næste 10 år er stand til at tiltrække kunder til vores eget lille e-handels site. Fordi jeg tror, at kunderne de vil gerne købe deres kaffe, altså der, hvor de også køber det er jo virkeligheden, deres rugbrød og hvad nu. Noget af det problem, du også pindte det der med, at da I tog til England, ikke? At så har I så lavet jeres realcoffee.com, og så er det bare at vente på, at kunderne dukker op. Men det gør det jo ikke, hvis ikke de ved, at det er der, ikke? Det er de færreste, der bare scouter tilfældigt rundt, ikke? Og jeg har også, altså min oplevelse af det er, at hvor rigtig meget, især i Danmark, har rigtig meget været båret af sådan Google-søgning, og det er den måde, folk så har fundet produkterne, og det er et kæmpe marked herhjemme at dukke op der, så er der også bare en del af den adfærd, der flytter til markedspladserne, altså flytter ind på, ikke kun Amazon, det kunne også være, altså hvis vi skulle tage en dansk kontekst, kunne det også være sådan noget som Matas eller andet, du går store webuniverser, der kan give dig alt det, du gerne vil have. Så hvorfor er det, jeg skal gå forbi Google først? Og det kan man jo flot opleve på Amazon, at så gør folk det, ikke? Og så lige pludselig så bliver det svært for dig, ikke, hvis du har dit realcoffee.com. Hvor er det, du skal købe dem hen så, ikke? Trafikken. Ja.
Og personligt, altså, der har jeg ikke nogen hellige køer, hvad det angår, ikke? Altså, så kan det være, at man skal betragte sit website som noget andet, ikke? Altså, en markedsføringsplads, altså, hvor du markedsfører, fortæller, og storytelling og branding og hvad vi er, men at selv det fysiske salg, jamen, det sker måske på Amazon eller en eller anden markedsplads. Jeg personligt er helt sikker på, at det er den vej, det går. Og jeg tror, at hvis der er nogen, der sådan sidder og overvejer at lave en FMCG webshop for at tiltrække kunder til et eller andet snævert produkt, altså jeg vil tænke mig om. Jeg vil tænke, hvis der var en dansk producent, der tænkte, nu skulle jeg i gang med at sælge. Og måske i Danmark, så kunne han være nødt til det. Men hvis han ville sælge i England eller i Tyskland eller i Frankrig, så skulle han ikke gøre det. Ja. Eller det kunne også være, der findes jo også danske producenter, der sidder med deres danske webshop, og det går fint. Og nu vil man gerne sælge i Tyskland, eller man vil gerne sælge i Polen, eller man vil gerne sælge i Spanien. Ikke? Og der, som jeg hører dig, så siger du, det skal du nok overveje, om du gider investere i... Man skal i hvert fald overveje rigtig grundigt, ikke? Altså, hvor stærk er ens brand? Er det stærkt nok til, at du kan trække kunder ind på din egen e-handelsløsning sammenlignet med, at på Amazon og andre af de der platforme, jamen, der er kunderne registreret forvejen, de har registreret, altså deres kreditkortnummer og altså alt det der, ikke? Ja. Samtidig med, at det er altså billigere at købe en ny kunde på Amazon-platformen, end det er at købe en ny kunde på Google eller på Facebook. Yes. Men det er så heller ikke den samme kunde, fordi altså på Amazon, der kan du ikke lave de her ting med retargeting via Facebook og hvad det er. Nej, eller få dem til at signe op til et nyhedsbrev. Eller exactly. Noget, som du. Præcis. Så man skal også lidt passe på med ikke at sammenligne æbler med pærer og sådan nogle ting. Men alligevel er det betydeligt billigere at få et salg på Amazon, end det er altså på Facebook eller på Google. Altså I gør det, I annoncerer på Facebook også og på Google også, ja. Og så har I det som en... Altså hvis det var billigere, så ville man jo gøre det. Bestemt, ja. Hvordan er det med sådan handling? Altså, fordi hvis I nu sælger via jeres eget webshop, så har I jo også udgifter med at levere varen. Ja. Hvordan er I billigere der, hvis det er via jeres webshop, der sker i forhold til levering, i forhold til at få Amazon FBA til at gøre det? Nej. Så de er også de er billigere end jer? Vi bruger faktisk i nogle tilfælde Amazon. Jeg tror måske en 30-40% af vores ordre på realcoffee.com. Det bliver fulfilled via Amazon. Ja. Så der uploader vi simpelthen alle ordrene, som vi kan se, at vi ligesom kan fulfill via Amazon, og så bliver det sendt via Amazon. Fordi det er simpelthen bare billigere for jer. Ja. Det er interessant. Det betyder billigere, det betyder hurtigere, så kunden får i løbet af måske en eller to dage, hvorimod hvis vi skal sende her fra Danmark, jamen, så tager det typisk 5 dage. Jamen jeg har også svært, altså jeg har heller ikke set nogen kunder, der kan, altså ikke hvis vi skal uden for Danmark, som kan konkurrere med deres egen logistik, altså egen portoløsning. Altså både pris og leveringstid er svært at være med. Og det bliver jo også bare, det kender man da, altså hvis jeg kigger på mig selv, så når man køber de her, altså alt muligt man køber online, der forventer man jo også at få det relativt hurtigt. Og særligt når det ikke engang bliver billigere, at du godt at gå et andet sted hen, ikke? At det er da også en hovedpine. Men det må da også bare være, altså det er da også bare en kæmpe udfordring for rigtig mange virksomheder, ikke? Jeg synes, danske virksomheder er enormt langsomme med hensyn til at tage Amazon på sig og begynde at bruge det som en aktiv kanal. Jeg synes, det er utroligt, at der ikke er flere virksomheder, der er kommet i gang med Amazon. Og jeg synes, det er ærgerligt, at der ikke er flere, der har erfaring med at bruge Amazon. Altså, det har vi har brug for nogle flere folk, som kan håndtere Amazon-kanalen, så ved, hvordan man skal gøre, og hvordan du byder ind og den slags ting der. Ja, det føles sådan lidt ligesom det også var med Facebook og Google, da folk sådan først skulle finde ud af, hvordan griber vi hovedet den annonce, altså hvordan bruger vi det hovedet på en professionel måde, ikke? At der er en hel masse læring. Hvis jeg var ung CBS'er, ikke, så ville jeg absolut specialisere mig inden for Amazon, for der skal nok være en rigtig fin. Når det ligesom lander. Ja. Ja, rigtig fint. Så bare fordi at man kommer fra Amazon, så skal man ikke tro, at så kan man bare læne sig tilbage og så bare sende varerne ind. Ikke? Altså det kræver egentlig, at man overvåger det der, og man tager fat i Amazon og siger, hey, der er altså lige nu her, der skal tages fat i. Men så er det egentlig også sådan rimelig responsive, faktisk. Ja. Altså, der er nogen, der svarer i e-mailsene, og der er egentlig også nogen, der tager telefonen, når man ringer og siger, at det her, det virker ikke. Ja, så på den måde er det måske ikke anderledes, end hvis du var i en dansk supermarked. Altså, så kan man også rende ind i ting, som... det kan man ikke, og der er en masse ting med logistik og stregkoder, og altså... Man skal holde tungen ret lige i munden, ikke, når man sætter de her stregkoder på, at man ikke lige får certificeret stregkoder på.
de forkerte produkter og hvad vi er, ikke? Og, ja. Og sådan, ja. Ja. Jeg tror, vi i løbet af næste halvårs tid, så begynder vi at gøre lidt mere ud af de amerikanske detaljister. Ja. Fordi vi er sådan ved at få et brand, der er mange amerikanere, der prøver vores produkter. Så det tror jeg egentlig godt, at vi kan bruge som et afsæt til at komme ind hos nogle af de amerikanske detaljister. Ja. Altså i virkeligheden så har vi bygget brandet igennem, ja. Amazon ved, at folk har ja. Købt det, prøvet ja. Det, været glade ja. For det. Ja. Og så har I, kan I jo ligesom gå til det. Exakt, ikke? Og vi har over 1.000 rigtig gode reviews. Ja. Og det er også et rigtig godt argument over for de her detaljister i USA, ja. Så siger, hey, prøv nu lige at se her, ikke? Altså det her produkt, det er faktisk lige så godt som det originale produkt, hvis det ikke det er bedre. Ja. Og hvis vi kan sælge det her som dansk firma, der bare går ombord, så må I da også kunne sælge det. Exakt, ikke? Og vi har ligesom altså hele logistik-setupet, det har vi sat op, ikke? Også ikke med container og tol og moms. Og, ja, altså I har styr på, altså, I har vist alle, det her. Alle de der ting, der har vi faktisk styr på, ikke? Det er også noget, jeg tror, der er mange danske virksomheder, der undervurderer, at det er også bare en mulighed i. Altså Amazon, de ser det jo i virkeligheden, tror jeg, nogen af dem, der ikke er gået ombord, ser det lidt som en trussel mod brandet. Mm. Men det kunne også godt være en måde at etablere brandet på, ikke? Helt sikkert. Og også, altså ja, hvis du nu gerne vil sælge i Frankrig eller i Spanien, i stedet at så er det en meget low-cost måde at se, om du overhovedet er levedygtigt. Ja. Og hvis ikke der er nogen, hvis ikke du kan sælge din vare der, fordi der er 100 alternativer, som er bedre og billigere end dig, så var det nok heller ikke en god idé at prøve at gå til, altså, til alle mine andre kanaler, fordi det ville jo være præcis samme problem, ikke? Og så kan det da godt være, at man finder ud af, at man på et tidspunkt vil etablere, altså fordi det er så stort for en selv, at man vil etablere sig med andre kanaler, ikke? Ja. Som jeg ser det i hvert fald. Ja. Altså jeg kan selvfølgelig godt, altså man kan sige, det er da vel en reel bekymring for sådan som jeg, at man kan være afhængig af Amazon, ikke? Men nu har I jo også de andre, altså I har jo også de andre kanaler. Så vi er afhængige af mange forskellige ja, folk, altså ja. Vi er afhængige af vores leverandører, vi er afhængige af, du kan bare hive ned fra ja. Hylden, ikke? Og ja, ja, ja. Så kan jeg sige, der er mange ting, der kunne galt. Dem er vi også afhængige af, ikke? Men nu er vi også kommet igennem alt corona, ikke? Ja. Trods jeg skulle faktisk lige til at bringe det op, ikke? Fordi ja, det er jo også en ting, hvor man kunne tænke, at der kunne gå mange ting galt. Men hvad har egentlig været jeres oplevelse af corona? Hvad har det betydet for jeres butik? Vores oplevelse er, at folk de selvfølgelig har arbejdet rigtig, rigtig meget hjemme, ikke? Ja. Og det betyder, at de begynder at hive deres kaffemaskine frem ja. Fra skabet, og det er tit og ofte Nespresso-maskinen, i stedet yes. for, at man drikker kaffe på arbejdet, hvor det er måske nogle andre typer ja. Maskiner, som de har der, ikke? Så får de pustet den gamle Nespresso-maskine, som de egentlig bare købte en for 2 år siden, ikke? Ikke? Rigtig har brugt. Exakt, ja. Ikke? Det har i hvert fald betydet en pæn stigning i omsætningen, det er helt sikkert. Og så også altså hele det her glidning fra altså de fysiske ja. Detailbutikker, og så også til online. Ikke? Ja. Så der har ligesom været, hvad skal man sige, 2 forskellige bølger, som ja, har presset ja, ja. I den samme retning. Ja, som det lyder ja. Til, at det har betydet, at I har kunne sælge en hel del mere. Ja, ikke? Det har vi bestemt, ja. At der er ligesom 2 ting, der gør, at man både skal få flere kaffekapsler, og man køber online. Ja, og vi har faktisk også været udgået for varer i ja. USA blandt andet i 2-3 uger. Så lige nu der er vi ved at kæmpe os op igen. Ja, ja, ja. Simpelthen fordi det tog ikke ret lang tid om at få solgt hele lageret i USA. Ja. Er det så planen at lukke egne webshops på et eller andet tidspunkt? Altså du ved godt, ikke i Danmark kan I ikke gøre det, fordi de... Jeg ser ikke nogen heldige køer, så vi kunne sagtens lukke nogle webshops. Altså det ville ikke ske før, at Amazon også åbner op, altså der er noget i stedet for ja. Vores egen webshop. Men når Amazon på et tidspunkt åbner op i Skandinavien, så skulle det da ikke undre mig, at vi på et tidspunkt begynder at kigge på, om vi i det hele taget skal drive webshop i Norge og Sverige, eller om vi kan gøre det mere effektivt via Amazon. Ja. Og det kommer også an på, hvor succesfuld Amazon det er i Skandinavien. Yes. Amazon er også startet op i Holland for ikke ja. Så mange ja. Måneder siden. Ja. Og det ser faktisk ikke sådan, det ser ikke sindssygt succesfuldt ud, det de laver i Holland. Nej, altså der er jo den her spekulation, altså, og nu har Holland selvfølgelig også været, det har været let for folk fra Holland også at bruge Tyskland, ikke? Ja. Før i tiden, ikke? Så hvor meget vækst får man af at åbne, ikke? Og det er nok også, altså det er jo det der svært, ikke? Med Danmark, ikke? Altså der er, jeg tror det sidste tal jeg så, er der alligevel 1 million danskere, der handlede sidste år på Amazon i Danmark, ikke? Ja. Altså selvom Amazon ikke er der, så er der for folk købt et eller andet. De køber jo ikke nær de mængder, som vi ser i Tyskland eller vi ser i USA, men de kan jo godt finde ud af at bruge det og godt finde ud af at købe det. Så hvor meget større bliver markedet af, at man
Ja, du kan godt få logistikken. Det er jo nok også det, de overvejer. Nu vil de jo ikke sige den slags ting, Amazon, hvad de går og brygger på. Men altså, er det investering værd at etablere logistikken? Og i forhold til, hvad du vinder, ikke? Og det er jo svært at svare på. Samtidig så kan det jo heller ikke være verdens sværeste opgave for, at man løser logistikken i Danmark. Fordi det er trods alt taknemmeligt i Danmark at lave logistik i forhold til Sverige. Ja, og de har jo lager lige syd for grænsen i Danmark. Ja. Ja, det er lige, hvad det kunne betjene. Du godt, det er ikke... Det kunne det sagtens, ja. Hvis større er vi jo heller ikke, end at man kunne komme derfra. Ja. Så hvorfor var Amazon den rigtige beslutning for jer? Hvad vil du så sige? Det var det, fordi Amazon har adgang til en masse købedygtige kunder, som i forvejen søger efter Nespresso-kapsler. Og deres kreditkort er registreret, og de har styr på logistikken. Så derfor var det egentlig det rigtige for os. Selvfølgelig også i kombination med, at vi er konkurrencedygtige i vores nicher inden for økologi og fair trade. Så det er egentlig sådan et sammenkog. Fedt. Det lyder jo som, det var det rigtige valg. Det er det helt sikkert, og det kommer også til at være fremtiden for Blue Coffee. Det er stensikkert.